og jeg er konsulent i Ingefær og underviser på ledelse af frivillige. Jeg har selv arbejdet med frivillige i de sidste 14 år, hvor jeg enten som frivillig koordinator eller i andre roller, hvor ledelse af frivillige var en central del, har set, hvor svært, hvor tidskrævende det kan være at arbejde med frivillige, og de mange fejlgrupper, som også er der. Og så har jeg set, hvor givende det at arbejde med frivillige er, når det hele går op i en højere enhed, og man når de mål, man nu engang har sat sig. Jeg har taget rigtig mange svære samtaler med frivillige, som gang på gang aflyste i sidste øjeblik, og som gjorde, at jeg måtte gå ud og fortælle nogle ældre, at de desværre ikke kunne komme på deres månedlige udflugt den her gang, fordi den ene frivillige havde aflyst i sidste øjeblik. Det var utroligt svært. Det var hårdt og gjorde ondt, men gjorde også efter et par gange, at jeg tog skridtet tilbage og begyndte at kigge på, hvad er det egentlig, der foregår, hvad er det egentlig for nogle ressourcer, altså rådighed, hvad er det, der gør i min ledelse, at de frivillige ikke lever op til mine forventninger. Lever jeg måske ikke op til deres forventninger. Og på den måde begyndte jeg, i stedet for at brændslukke, begyndte jeg at gå mere strategisk til værks i forhold til det arbejde med frivillige. Jeg tog frivillige med på råd i forhold til, hvad de havde brug for, så de kunne blive bedre til det arbejde, som de nu gjorde. Resultatet var, at kurven simpelthen vendte. Antallet af frivillige fordoblede. Gennemsnitsalderen gik fra at være 55 til at være 39. Samtidig med, at vi rummede både de unge og de ældre frivillige. Et fantastisk resultat på den udfordring, jeg stod overfor. Det og selvfølgelig en masse redskaber, en masse teori for deltagerne på ledelse af frivilligkurset med sig, og selvfølgelig også erfaringer for de andre deltagere. Og det bliver sjovt, det bliver udfordrende, og jeg glæder mig rigtig meget til at skulle undervise igen på det her kursus, som var en succes her i foråret. Og ja, men vi ses. Jeg glæder mig.